hverdagens små problemer. Når man ikke kan ramme den rigtige knap på iPhone. Jeg kommer om lidt. Jeg vil ikke skrive gæld. Oh. Når det er dårligt vejr. Okay, inden vi går videre til dårligt vejr, først og fremmest velkommen til denne Mr. Lay med video. Det er rigtig dejligt at se jer igen. Eller jeg ser jo ikke jer, men I ser mig. Uanset hvad, så føler jeg faktisk, at jeg er tæt på at have fået nok af jer. Fordi de kommentarer, der er på seneste video, jeg kan jo næsten ikke følge med lige før. Det er lige før, jeg er nødt til at give op, men det gør jeg ikke. Jeg bliver ved med at kæmpe, så I må altså ikke skrive flere kommentarer nu. Fordi jeg er så meget bagefter, jeg når det simpelthen ikke, hvis I bliver ved. Og blandt andet derfor, der er der ikke lige et link til seneste video nedenunder. Fordi jeg kunne godt tænke mig, at I ikke finder ud af, hvad for en der er den seneste video. Og hvad for en af dem, I skal gå ind og skrive på. Fordi så er der ikke nogen af jer, der gør det. Men lige apropos det der med telefonen, som nogle gange bare skriver ting, der slet ikke er mening. Eller overhovedet ikke kan ramme det ord, man gerne vil ramme. Så har jeg en lille afsløring. Jeg har sindssygt mange dokumenter på min telefon, fordi jeg har både tænkt, hvor jeg går og skriver på de sketches, som jeg gerne vil lave, de forskellige planer, jeg har for de andre forretninger, jeg har, og generelt bare ting, jeg skal huske. Og hvornår husker jeg så at skrive i de her dokumenter? Konstant. Om aftenen, når jeg ligger og ikke kan sove, fordi mit hoved bare kører ud af med en masse tanker, så er jeg nødt til at skrive ned. Når jeg sidder på lukkummet, så ryger der altså også lige nogle tanker afsted. Og det sker faktisk også, når jeg er i bad, at jeg står i bad og lige siger, åh, det skal jeg huske at skrive ned, for ellers så forsvinder det ud af mit hoved lige om lidt. Så jeg skynder mig at skrive på telefonen, og når dine hænder er en lille smule våde, så er det der, hvor den bare lige pludselig, altså du kan stå og kigge på den. Der kom en lille smule vand på skærmen. Du kan stå og kigge på den, og så vandrer det altså bare afsted med en masse ord. Så det føles faktisk, som om der er et spøgelse, der står og skriver på min telefon, fordi at ordene og bogstaverne, de bare kører derudad. Så ja, Simon, jeg kan relatere. Eller Flamesman 1. Åh, nej, det må jeg ikke kalde dig. Når det er dårligt vejr, så er det sgu blevet bedre tid. Når man ikke magter stille sig op. Jeg magter ikke rejse vej. Når man er voldsulten. Er det der det eneste, vi skal have? What? Altså, så er du daldyt med godt nok voldsulten. Når jeg er allermest sulten, hvis jeg så et bord der, så tror jeg... så tror jeg faktisk bare, at jeg vil begynde at planlægge, hvad er det helt præcis, jeg gerne vil starte med. Der er nogle af de ting der, som jeg tænker, det tror jeg faktisk ikke er noget for mig. Og nu ved jeg jo tilfældigvis, at Flamesman 1... Han er en lille smule kredsen. Hvad fald, når det kommer til, at han er bange for vand, og der er ting, han ikke gider at spise osv. Så jeg tænker også, der er noget blandt det her, han ikke har lyst til. Men hvor vil jeg starte? Jeg tror faktisk, jeg vil starte over ved dem her, fordi det ligner boller med enten rosin eller chokolade i rosiner. Dem kan man altid pille ud. Men at der også er lidt smør på, det ser faktisk sådan en anelse lækkert ud. Jeg kunne godt finde på enten at hoppe over til pandekagerne som det næste, eller noget af det brød der, fordi der også er smør på. Jeg elsker brød med smør, især hvis man lige putter en lille smule salt og peber på. Okay, nu lyder det som om, at det her det er sådan en køkkenkanal. Vi skal væk fra det der. Jeg blev bare lige en lille smule sulten, når jeg så det der. Det kan faktisk godt være, at det er for lidt. Altså, jeg kunne spise det der gang 10. Jeg sagde, vi skulle købe mindre, bro. Når man tænder sin mobil i mørket. Okay. Ja, om morgenen, der gør jeg faktisk det, for jeg er også bange for at vække Louis om morgenen. Okay, hvem prøver på at lyve? Hun er jo op lang tid før mig. Om aftenen, når jeg ligger og ikke kan falde i søvn, og jeg lige tænker, nu kigger jeg lige på telefonen lidt, eller skal jeg skrive ting ned, så er jeg bange for, at jeg vækker Louis, fordi der lige pludselig kommer så meget lys der. Så jeg gør faktisk det med det samme, at jeg skruer ned, inden jeg låser den op, så swiper jeg lige ned, og så skruer jeg helt ned for lyset. Og så synes det lige til at starte med, at der føles det lidt som om, at der ikke er nok lys, men man vender så hurtigt til det, fordi det er rigtigt. Det skinner bare lige ind. Stråler. Ikke skinner. Stråler lige ind i øjnene på dig, som om du vil blive blind. Når man skal vise mobilbillet i toget, og ens telefoner går ud. Må jeg se billet, tak? Ja, jeg har den på min chillef. Ej. Nå, den gik ud for strøm. Nå. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Så skal du have den her. Ja. Her. Hvad er det? Det er en bøde. Det mener du ikke? Jo. Når man træder på en pasta. Det skete ikke lige, det der. Okay, hørte I lyden? Det er lidt ligesom den gang, han lavede, også fra hverdagens små problemer, når man kommer til at træde på en snegl. Den der lyd der, den har jeg ikke lige hørt, når jeg træder på en pasta, men jeg synes, den er... Kæft, den er klam. Gjorde det. Nej! Når man hører lyde om natten og får nøje på. Okay, med så lidt lys, der var på hans telefon, der, så burde han den vende om, fordi der var meget mere lys, da han ligesom tændte for skærmen, end der er på lommelygten. Den burde du overveje, Simon. Jeg tror, der er et monster under min dyne. Det er det, man siger, når man har slået en skid. Træder i vand med en sok.
ta bouche et tes doigts. Et si tu m'aimes, dis-le-moi. Bouge ta bouche et tes doigts. Jeg hader det. Og nu kommer der en lille afsløring om vores hjem. Nu afslører jeg lige noget fuldstændig vanvittigt, som jeg tror, ingen af jer havde regnet ud. Jeg er ikke nogen handyman. Det vil sige, når der er et eller andet stort, der skal laves i huset, så er det ikke mig, man kigger på og siger, åh, den kan mig selv lige fikse, fordi den kan mig selv ikke lige fikse. Og vi har altså en opvaskemaskine, som har stået der siden 2010 eller sådan noget, den dur. Og den fejler et eller andet, så nogle gange, så lægger den vand. Kun nogle gange, ikke altid, så lægger den vand. Så ude midt på vores, heldigvis er det stengulv, vi har i køkkenet, men ude midt på vores stengulv, så er der altså lige pludselig vand. Så når man så kommer ned om morgenen, så ah, det er dejligt, nu skal jeg ned og have en energidrik. Ja, det skal man jo altid om morgenen, ikke? Det får I vel forhåbentlig også, ellers så dør man. Så går man ned, og så glad der bliver jeg i hvert fald ikke. Så det er med det samme, bare sokken af over at lægge den på en radiator. Heldigvis så er vores radiator brandvarm, så den tørrer sådan forholdsvis hurtigt, sådan i løbet af 30 sekunder. Og så kan man komme videre med hverdagen, men jeg havde ikke hoppet rundt og set så glad derud. Ja. Når man taber noget småt på gulvet og ikke kan finde det igen. Hvor er den henne? Det er lidt koi. Er den her? Nej. Og med det er nej. Er du hernede? Og med det er nej. Der er en nullermand. Der er en nullermand lige der, Simon. Når du alligevel er dernede, så samle lige den nullermand op. Det irriterer mig grænseløse. Du har så flot et lyst gulvtæp, og du så har en nullermand til at ligge lige der. Simon, kan du ikke sige, der er en nullermand? Simon, fej! Det kan jeg ikke have. Ej, nej, nu tror jeg så ikke, jeg kan se resten af den her video. Åh, hvordan har I det? Hvordan har I det, når I ser en nullermand ligge? Den ligger lige der. Den ligger lige der, og han gør absolut ingenting. Det er en nullermand. Det er nøj. Jamen, det er nøj. Er du hernede? Nej, nullermanden var derovre. Nå. Når man hælder for meget sukker i havregryn. Der kan ikke komme for meget. Lad nu hold. Når man vælter et glas. Lad nu hold. Når pastaen koger over. Lad nu hold. Er det en ting, man siger? Lad nu hold. Jeg tror ikke, jeg har hørt det før. Men der var en nullermand. Når man lige er gået i bad, og telefonen ringer. Tag den. Tag den. Tag den. Når man har glemt sit login. Hvad er det nu, min kode er? Okay. Optag. Vær god. Jeg kan ikke huske det. Nå, okay. Når man fortæller en lang historie, og ingen hører efter. Jeg blev bare ved med at sige til Kim, at han skulle lade være med at tage. At de ting bliver godt igen. Er du ikke enig? Undskyld, jeg hørte ikke. Hvad sagde du? Tager du pis på mig? Når man køber tøj til en begivenhed, og det ikke når at komme frem. Det bliver det sygeste outfit i verden. Nej, mit outfit nåede ikke at komme, Svend. Og så skal man være nøgen, eller hvad? Det minder mig om vores Halloween. Jeg tror, vi alle sammen bestilte 2 eller 3 kostymer fra forskellige steder, bare for at være sikre på, at vi havde et eller andet, vi kunne tage på til Halloween-festen. Fordi ellers så, ja, så måtte vi jo stå nøgen, ligesom Flemmingsmand 1. Når man smadrer sin tog ind i ting. Nej. Okay, det kan jeg ikke se. Prøv at det her har været den mest forfærdelige video af hverdagens små problemer, jeg nogensinde har set. Altså, det der med at smadre tågen ind. Okay, altså, I får lov til at se det lige om lidt. Jeg kan ikke se det. Jeg kan simpelthen ikke se det. Vi går lige videre. Nej. Det kan jeg ikke. Det er simpelthen, det er årsagen til selvmord over hele verden. Det der. Og så at der var en nullermand.